Halløjs alle sammen, og velkommen til den her video. I dag, eller i dag, for et par dage siden fik jeg optaget en video, hvor... Eller... Pink, han vidste ikke helt, men jeg fortalte selvfølgelig til ham bagefter. Hvor han sad og waited for hende hele tiden døde. Og ja, han sad og Luigi i rigtig lang tid. Det tænkte jeg ikke. Han sad og optog, hvor jeg sang. Så... Hvorfor jeg ikke optage, når han sad og Luigi? Så her kommer det. Nu er videoen. Smid gerne like og et subscribe, hvis I vil se mere af det her. Så hvis I sådan. Hvad er sjovt, Pink? Jeg ved det ikke, okay? Nu dør jeg søg. Ej, siger de, jeg sprogspammer mig? Siger de, jeg... Jeg dør. Fucking væk med dig, mand. Ja, nu er jeg ude i søen. Tror du, jeg er der så? Nej, det tror jeg så ikke lige. Gå væk. Gå nu væk, mand! Ja, nu dør jeg til Bob. Nu dør jeg til Bob. Ja, flot Bob. Smut med dig, Bob. Bob, mand, jeg fucking bygger dig. Snupper jeg lige en random tip. Hey. Gå nu væk. Giv mig fucking... Og min chat blev spammet, men jeg ikke havde gang til det. Prøv at relog. Tror du, jeg har tid til det, hva'? Ja. Det håber jeg da. Hallo. Hallo. Kom her. Kom her. Kom her. Kom nu her. Kom nu. Ja, der døde jeg igen. Der døde jeg igen. Tak for hjælpen. Var du en chanter? Ja! Jeg var sådan lige bag dig. Var det bag mig? Ja, det var derfor, jeg sagde, kom her, kom her. Er du død eller sådan noget? Nogle gange. Åbn dine ører, så du kan høre mig. Ja, nu du er til bumlebrav, mand. Bumlebrav, what the fuck? Hvorfor har jeg ikke fået YouTuber-rank endnu? Fordi vi ikke har talt om det endnu. Hvorfor kan vi ikke tale om det? Fordi jeg lige skal have redigeret. Vi taler om det i morgen. Nej! Jeg har ikke tid i morgen! Taler vi om det i overmorgen? Jeg gider ikke tale om det nu! Vi taler om det lige nu her. Okay, Anne. Jo, vi taler om det nu. Nej! Hvad skal man... Altså, jeg synes selv, jeg optager herindefra. Og jeg er rigtig flink, og jeg optager i det rigtige. Altså, hvad men, mere skal hvorfor er du så mute lige nu? Jeg har ikke muted! Vi skal tale om det lige nu her, og du kan godt høre mig. Jeg kan godt høre det, ja, men vi skal ikke tale om det lige nu. Vi taler om det lige nu. Nej, desværre. Vi taler om det lige nu. Nej, desværre. Du sidder jo ikke og er i gang med at recorde, når du står lige deroppe. Ja, jeg preferer lige. Så er du heller ikke i gang med at redigere din... Nej, jeg sagde, at jeg tog en lille pause på en 12 minutter. Slå på ham der. Han rotter mig tilbage. Jeg dør bagfra. Anja, du har et HP. An, hjælp. Er du an? Jeg booster ham. Nej, hvad fuck har du gang i, knægt? Gå væk. Gå nu væk. Gå. Jeg hopper her, når du dør. Jeg tager Ivy nu. Jeg henter Ivy nu. Jeg mener det. Jeg henter Ivy lige nu. Henter du Ivy? Jeg henter Ivy lige nu. Lige nu, altså. Altså, er det sådan, at de her armgangs ikke nakker dig? Lige nu henter jeg Ivy. Så henter Ivy, Pink. Jeg er på vej! Det lyder godt. Hvorfor har jeg ikke noget IV? Jeg har ikke mere IV! Er jeg blevet skammet? Okay, der var et par IV-sko der. Ej, der er Deathstrider på den der boot. Jeg tager dem. Ej, det gør jeg ikke. Er der Deathstrider på en boot lige frem? Hvad fuck snakker du om? Er du helt væk eller hvad? Har du rådet marijuana i aftes eller hvad?
et gap med. En bold med. To gaps med. Uhuhu. Skal du køre 16 gaps med altså? Nej. Nej. Humleborg bag dig. Humleborg bag dig. Jeg potter. Jeg potter fuldt op. Svarer han på, hvad han har? Jeg potter fuldt op. Fuld IV. Har du notch med? Ja, selvfølgelig. Har du? Ja, fordi jeg er jo så rig, du ved. Vent, jeg skal lige til spawn og lægge min pots op, så jeg kan sælge dem. Og jeg choker ikke gap. Og jeg har en kubebold med, så rig er jeg. Ja. Alpine, hvorfor rager du så meget? Jeg rager fandme aldrig, jeg ved ikke, hvor du snakker. god joke. Er du klar? Til du dør, så du rager igen. Muko! Muko! Team. Ja. Sæt. Jeg fik ham! Der er nogen her, Pink. Din nak er holdbar. Pink, ja. Bumle, han kan rumle, og han lugter lidt af onkel. Han sutter tisse, mand. Okay, tæt ordentligt, Pink. Ej, hvem så må de lave? Tisdinger! Okay, hvad sker der, Pink? Tisdinger! Okay, døde. Jeg var godt i P2! Okay, hvad sker der? What the fuck? Jeg var i min to, og de ikke for nødtid på mig. Okay, rolig, Pink. Er du så glad, eller hvad? Hej kompo, Ole! Hej kompo, Ole! Okay, Pink, hvad sker der for dig i dag? Tisning dør! Hej bedstefar! Hvad? Hvorfor går han på mig? Hvorfor går han på mig? Jeg føler mig svimmel. Jeg kommer an! Nej, jeg døde. Yes. Fint. Fuck det. Jeg vil nok give herinde. Okay, Pink, lad være at spamme den her skat. Hvad? Oh man. Der røg min block user. Han har speedhack? Ja. Yeah. Altså, der er noget, der hedder Pots, Pink. Nej, han var lige på streak, og hvis du har speedpot, og du går på streak, så mister du dit speedpot-effekt. Og han var på streak, og der gik sådan 30 sekunder, hvor han bare fulgte efter mig. Jeg synes faktisk, det var speedhack. Det var det bare. Og det er ikke mig, der er en dårlig taber. Det var ham, der speedhackede. Jeg mener det faktisk. Nej. Men hvorfor hallo, Akiplace foran spawn! Akiplace må ikke komme i spawn! Han er på 3! Ja, han kom ikke op! Han dør nu! Han dør med en inventor! Jeg flækker ham med inventor, enchanted! Jeg flækker det! Nej, du loot stealer! Læg det ind! Jeg holder bumlebrag væk! Jeg fik det ind! Det var EV! Det var så meget EV! Skal jeg check? Hallo, du deler! Giv mig det.
Giv mig det. Jeg får en stemme det her. Det er forstået. Ligesom når man har ordineret lidt for meget. What the fuck? Tag den i ordentligt, jeg tænker. Hvad? Det var en joke, man. Hvad tror du om mig, man? Hallo, kan jeg ikke lige få YouTube ring igen? Ah, Pink. Vi taler om det. Men hvorfor er det? Fordi jeg siger, vi taler om det i morgen. Okay? Hvad siger jeg ikke kan på i morgen? Ja, så får du det i overmorgen. Så taler vi om det der. Okay, så jeg får det i overmorgen. Okay, nej, jeg siger, vi kan tale om nej, det. Nej, du sagde, jeg får det i morgen. Det hørte jeg mente, sammen. Vi kan tale om jeg det. Jeg fik det på Rick, at du sagde det. Det gjorde jeg selv. Nej, du gjorde ikke. Jo. Nej, du gjorde ikke. Jeg sidder på nej, jeg blev til bumlebrav. Jeg sidder på kort alt det her, hvor du sidder. Ja, jeg tror på det. Det siger du altid. Jeg mener det. Hej altså, og velkommen til den her video. I dag der sidder vi inde på MarvelP. Og så skal vi synge en sang om den gang, at der var en lille kylling, der gik over vejen. Den lille kylling gik en tur. Så meget, man. Tro på det, søs. Tro på den. Jeg tager en Cuba X, og så går jeg foran spawn, og så så spawn camper. Anne, hallo, vil du ikke godt kigge mig for spawn camp? Jeg mener det. Jeg tror, jeg har da ikke hoset foran spawn. Hallo, du skal ikke tage ham! Oj, det var et kæm. Men tak for at I så med. Jeg var den! Tak for at I så med i videoen, hvor Pink sidder og Rachel. Jeg får YouTube rank, det var så meget. Så håber jeg, at I smider subscribe, like videoen, og så tjek lige beskrivelsen. Ah, hej. Og så sammen, så har vi set Pink sidder og Rachel. Ja. Hvis I gerne vil prøve at se, altså hvis jeg skal. Han er en, der rager ret meget, lad mig sige sådan. Så vi gerne have noget mere af det her, så smid en kommentar med det, og et like. Så man gerne like videoen, dislike hvis I ikke lide det, og så skriv gerne, hvis I skriver lige, hvorfor I disliker. Og så håber jeg noget video, så ses vi bare næste video. Hej hej.